Nej, der gik faktisk lidt. Ja, der kan. Nej, det skal være med til Jo, vindmodstanden er nogenlunde den samme. Ja, ja. Det er snart lidt til at køre bakke. Nå, kom ned, Tom. Ja, han giver terræn. Ja, ja. Nej. Eller så skulle man den bløde vej ned, eller den stejle vej ned til højre, og så rundt, og så... Ja, det synes jeg også, jeg gjorde, men så kom jeg til at køre tilbage. Så det var så en kort tur. Ja. Det er lige godt, Det er fuldstændig rundt om, så dem, der ikke kan høre noget, det er deres egen fejl. Sådan er det jo. Peter og jeg vil gerne sige rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Det er jo fantastisk med det her arrangement, at det bliver stort set bare større og større. Det er mere vildere og vildere, og ja, det har væltet ind både med jer, som gerne vil ud og køre, og sponsorer og velvillighed over hele linjen, så det er næsten så vi bliver helt rørt. Altså ikke fordi vi var sådan nogle hardcore nogen, ikke Peter? Jo, det er det. Vi har jo også for ligesom at kunne matche lidt, hvad skal man sige, jeres behov for at få nogen at køre med, udvide deltagerkredsen og gæster. Så i år har vi, sidste år prøvede vi noget nyt at få hjertebørn med, det har vi så også igen i år, udover vores store grundstamme af de kræftramte børn fra FCB, Foreningen af Cancerramte Børn. Så er der nogle hjertebørn, og så noget nyt i år, børn med muskelsvind. Det giver enkelte logistiske udfordringer. De fleste af dem, deres forældre er selvfølgelig med. Nogle af dem har også nogle hjælper med. Og det er en håndfuld, vi taler om 5-10 stykker. Siger, at de kan selvfølgelig komme ind og sidde hjemme i autosæde og sådan noget. Der er en enkelt, der skal hjælpes lidt med på en bestemt måde, og det ved forældrene om. Og de skal formentlig op og køre kort bane i sandkassen, det vender jeg tilbage til.
Men altså i størrelseorden forhåndstilmeldte har vi omkring 250, sådan er krigens vilkår. Men det er også nærmest ved at være rekord på det antal forhåndstilmeldte. Og alderen går fra den yngste, vi har hørt, af 1 år. Og forældrene spørger, for de noget ud af det, siger, jamen kom op og se, vi har også Hugo og Rita og hospitalsklovnene, og der er noget, man kan se på, og lidt slik, man kan spise, og så deroppe af. Den ældste barn, der er med, er en 19-årig med muskelsvind, som ikke er aldersvarende. Og der sagde vi, det er selvfølgelig også et barn, det er helt i år. Men ellers så ligger de spredt ud over hele tiden. Nu vil vi se, at det gør op. Er det dig bagefter? Altså, det er en stålpind. I virkeligheden er det bare en stige, jo ikke? Ja, det er det jo. En meget lang stige. Uanset hvad, man ved godt med det. Ja, men der er stadigvæk langt op, ikke? Og dig, Lars? Nej. Jeg er heller ikke meget. Jeg står fint lige her. Ja. Jeg kan ikke lukke nogen op i det. Henriette, jeg har betalt 500 kroner, så du kunne komme op i. Ja. Så kan hun ikke lige at sige nej. Det ser meget maligt ud, den der position. Det er i hvert fald det sidste gang. Du vil lave sjov, ikke? Jeg er ikke sådan en tur. Besked til dine Land Rover-venner, eller hvad? Testamente! Er der noget sidste, du lige vil nå at sige til os? Måske en sidste besked til Lena? Så går det op. Og nu blev de sgu små bilerne dernede. Jeg kan slet ikke se brandbilen.
Informationer? Så hvis nogen af jer, der har lyst til, at nu vil ende i noget Michelin eller gourmet-agtigt noget, ikke? Er der 4, der er ude at køre? Fire stykker. Så er der lidt mere komfort. Der er meget plads. Åh ja. Det er okay. Kan du den her? Den er sådan sådan der. Ja, lige her. Kan du gøre det selv? Nå, han er det. En tv-kok, der hedder den dogne kok, eller den fede kok, og her har vi den dogne. Det er den dogne kok. Det blev ikke med i dag. Nej. Nu vi skal have is. Det var derfor, I kun tog 15 sandwich med, ikke? Og så er det bare en aftale. Det er en aftale. Jeg har 3 præmier. Michael, han skal give sig selv væk i dag. Men vi har så vi lovet. Er det hans krop? Om nogle kogebøger og et middag på en lille restaurant på vestkysten af Henne Kirkeby Bro. Og på 2 brobriser. han er meget bedre. Firmaet, der hedder Handyman Nu, udlodder 4 timer, som er håndværksmæssige ydelser på timebasis i Storkøbenhavnsområdet. Og jeg eller en af mine medarbejdere vil komme ud og lave 4 gratis timer hos en af de familier med at hænge billeder op, slibe et gulv, male en væg, reparere noget murværk eller slide arbejde, det kan vi aftale. Så hvad med skifte af tandrem og sådan noget? På de grønne kuponer. Er der nogen familier til stede her, som ikke har fået en grøn kupon? Det er skide godt. Opskriften fungerer ikke, men man skal bare tænke for grillen, når tingene er sort, så er de færdige. Nummer 26! Chikke 6! Banko! I går hjem. Og du har kun én række. Det er faktisk en rigtig god kogebog. Vi har 26. Måltid, og jeg sørger for, at I får en rigtig god aften. Men den familie eller person, der vinder et middag, er nummer 27! 27! Det er ikke til givet at spise min mad. Må vi komme ned? Det er åbenbart banke og male og 4 smræk i timen med Michael. Den person her, eller det er nummer 1. Nummer 1. Grøn kupon nummer 1 har vundet 4 timer med Handyman Nu, som kommer ud og laver håndværksmæssige ydelser på timebasis. Det er gratis. Skal vi sætte over på det? 2 eller halvanden?
slår hinanden. Det er alle de der... Skal vi ikke bare tage en toer, hvis der kommer sådan en, og så kan vi to af os, og så kan vi to af os. Endelig for ikke at sidde sammen med Emil Lund til lov. Må vi gerne sidde over med den der, mens det kører? Tre år gammel, ikke? Det er noget, der ja, så på en måde. Er du parat? Er du parat, Peter? Er du parat? Ja, det er fint. Jeg skal bare lige prøve. Jeg skal da parkeringsskiver helt over det. Ja, det bliver meget mere stille, hvis jeg bare sidder og holder med det der. Du kører jo som syg. Jeg kan ikke lige få det til at holde op med at ryste så meget. Jo, det kan du ikke til at filme på den her måde. Jeg kommer så også væk fra vinduet, så vil den skulle stille skarpt på vinduet. Ja, vi skal lige have sådan en håndtag op under det, så man kan holde i. Nå, det er filteret, der skal renses. Ja, det er lige lovligt filter. Hvad mener du? Ja, det skal nok skylles indefra og udad.
Hvis jeg har dem på. Det er godt kørt. Vi skal have trukket nogle præmier til jer som chauffører. Og inden vi gør det, så tror jeg, at Peter og jeg vil sige, at det vil være en okay dag. Det var helt fantastisk. Jeg håber, at I har haft det lige så godt som vi har. Og vi er kede af, at vi blev brændt af på vaskepladsen. Det er I formentlig også. Men jeg troede, vi havde en aftale. Det har vi så måske en anden weekend. Vi ved ikke, hvornår det er, men ja. Der er skrevet op derovre omkring en vaskeplads, og jeg ved ikke præcis, hvor den er henne, men det kan være, at man kunne lave noget kolonnekørsel-agtigt, når man kørte op, så nogen, der viste vej og sådan noget. Men vi er slet ikke færdige, fordi vi fortsætter også i morgen, og jeg håber rigtig mange af jer bliver, og håber rigtig mange af jer bliver spiser. Vi har en stafet afsted efter maden, og grillen den tænder vi op i lige om lidt. Og som sagt, så håber vi på måske at kunne få rækket noget tv i gang, hvis der er nogen, der er interesseret i den der fodboldkamp. Hvad for en fodboldkamp? Det bliver da svært, ikke? Eller? Ishockey? Nå. Godt så. Men vi har en liste. Hvor har vi Jacob? Og på den liste står der numrene fra 2 til 78, og det er så mange chauffører, der har været meldt til i dag. Altså ret præcis 77 chauffører. Jo, det synes jeg, fordi jeg har lidt idé om, hvordan listen ser ud. Ja, jeg har nemlig også sådan lidt i baghovedet om, hvem der har meldt sig til først og sådan noget. Det er meget nemt, fordi I skal bare sige et tal med 1,77 m. Hvis du starter dig ud, hvad siger du? Bare et tal. Nummer 4. Det er Michael Valentin og Brandt. Ja, Michael, han har lige vundet et gavekort. Det er dem, vi startede med. Ja, det ved jeg godt. Og i morgen var det for kornflæk. Og så var det bare at tage med på en kæft. Jo. Noget julesinapper på frokost. En sort sæk, der hedder en Winnie Mandela. Ja, det må jeg gerne. Okay. Der lavede vi alt på til alle. Okay. Kan vi lige få en morgenkommentar? Ja, godmorgen. Okay. Det var et dejligt interview. Hvad siger du så, Mads? Sluk det kamera. Okay, sluk det kamera. Og den sidste? Ja, tak. Ja, tak, okay. Jamen, så stiller vi så om til studiet igen. Jakob, nu kan du
eller vil du med udenfor? Nej. Helt ude i en år, og så dør jeg alt. Det kunne man altså ikke høre. Police.